Hej alle sammen og velkommen tilbage til Gemeinderate Reloaded. Jeg kører om på mark nummer 7, og som I kan se, så er den faktisk ryddet. Den er tom, den er færdig. Og det er fordi, at jeg har været ved at arbejde en hel masse i min fritid sammen med Ramsin. Han var faktisk ret behjælpelig med at få høstet det sidste, få det revet sammen, få det presset og få det kørt væk. Og udover det, så er jeg lige i gang med at lave et lille projekt hjemme på gården med noget salg af noget ensilage. Fordi der er 400.000 liter, og hvis jeg skal bruge en skovl på en gubbegede, der kan være 4.000 liter i, så kan vi alle sammen godt regne ud, at det vil komme til at tage indtil næste weekend. Det gider vi ikke. Vi skal i gang. Og nu ved jeg faktisk ikke, hvor lang tid selve projektet med den mark tog. Men når I nu kender mine skills med at læse baller, og jeg siger, at der var 212 mini big baller på den mark der, så kan I godt regne ud, at det har taget frygtelig lang tid. Og det har det også. Men det var sjovt alligevel at prøve. Og det er så også en af grundene til, at I kan se oppe i højre hjørne, der står der faktisk mange flere penge, da vi sluttede sidste gang. Og det er jo fordi, at jeg har været nede og sælge alle de her baller. Og så har jeg faktisk lige købt et par maskiner med dem. De koster kun 8.000 kroner stykket, og jeg har købt en 5-6-8 stykker, det kan jeg faktisk ikke huske. Men jeg har købt faktisk en del. Og dem vi ikke får brug for, dem sælger vi igen. Og når vi er færdige med at bruge hele skidtet, så sælger vi dem også. Så det er faktisk de her transportbånd. Jeg regner med, at mit projekt går ud på, at jeg skal se. For det første, så skal jeg ikke løbe så stærkt, fordi så skal jeg faktisk til OL, og det her overhovedet ikke tid til, for jeg skal lave video. Vi skal lige, når vi lige er i gang, så kan vi lige så godt få solgt nogle maskiner. Og vi kan starte med den, og så danser vi lige lidt tilbage, og så danser vi lidt frem, og det var ikke nok. Jo, det var det, jeg skal bare lige trykke på den rigtige knap. Sådan, er der flere? Det var der da. Der var lige sådan en vrabber. Det var light. Flot roso. Du aner ikke en pind om, hvad du ejer. Men vi fik da 44.000 ekstra. Så er vi snart oppe på en million. Ah, vi er oppe på 750.000. Vi kører hjem med den her, så begynder vi faktisk at sætte det hele op. Nu når jeg kigger ned i højre hjørne, så er der nogen, der tænker, hvordan kan han køre, når maskinen den faktisk er slukket? Men det er fordi, de her transportbånd, de skal startes ligesom traktor. De går ind under kategorien traktor, faktisk. Det er lidt, det kan virke lidt dumt, men det er det faktisk ikke. Jeg tror, jeg er nødt til at køre den her vej, for jeg ved faktisk ikke lige, hvor skarp jeg kan dreje med de her sådan, maskiner. Og der kom Kasper med en ret så stor vogn. Han er nok nødt til lige at bakke. Så den bil, den kan komme forbi. Sådan, så venter jeg lige på ham. Så han kan komme ud. Han har et kæmpe læs korn med. Og den bil, der kom bag ved ham, den dyttede faktisk også af ham. Det var faktisk lidt fejl, fordi han kan ikke rigtig gøre noget andet end at prøve at se, om han kan komme ud uden at genere nogen som helst. Jeg synes faktisk, han gør et rigtig godt stykke arbejde. Og det der, han kører mig selv, og nu kan jeg ikke huske, hvor meget korn der var i. Jeg tror, det var byg, vi høstede over på mark nummer 7. Men siloen, den løb faktisk fuld. Så vi har 100.000 liter byg liggende inde i vores silo herinde. Det er faktisk rigtig meget. Og mig har aldrig prøvet at have før. Se, det her, det skal vi lige tænke os en lille smule om, hvordan vi gør, så jeg ikke kommer til at lave et eller andet. Fordi jeg tror faktisk, at når jeg er færdig med her episode, så tænker jeg, her Rose, du er god til det der med de transportbånd. Ej, det vil jeg ikke tænke. Vi skal hen og have hentet, vi har faktisk selv en, som vi lige skal hen og have hentet. Og den står herhen i laden, nu må jeg hellere køre pænt, fordi der er ikke nogen, der gider at finde sig i arbejde et sted, hvor at chefen han kører 40 km i timen ind igennem gråspladsen. Nu vil du høre, hunden den gør helt vildt af mig, den gider jeg heller ikke at finde sig i det. Og den render ud, bider i dækken og alt muligt, det skal vi ikke risikere. Den står faktisk lige herinde. Det er jo den, der skal få det hele læsset op. Vi har jo et biogasanlæg selv, faktisk. Og det er jo faktisk heldigt, fordi ellers så havde jeg været nødt til at køre 400.000 liter ensilage ned på biogasanlægget. Og biogasanlægget på det her map her, det ligger jo i allerfjerneste hjørne.
Og det ville jo tage rigtig, rigtig lang tid, hvis vi skulle derned. Skal vi se, hvor lang er den her? Kan jeg komme ud her, hvis jeg drejer nu? Det er ikke sikkert, kan jeg det, men jeg kan da prøve. Åh, det gik. Det var bare mig, der ikke troede det. Den her skal vi have bakket ind. Hen, hvor vi skal læse installationen op. Og så skal vi have det hele forbundet med transportbånd. Det bliver rigtig sjovt. Det tror jeg på. Og så kan det jo nærmest stå og passe sig selv, mens jeg finder på noget andet at lave. Jeg har faktisk allerede sat noget op her, som jeg lige synes, jeg lige vil... Når jeg nu alligevel var så godt i gang, og klokken der blev mange, og lyset var blevet slukket ude på gaden og sådan nogle ting, så tænkte jeg, så kan jeg faktisk godt lige køre herinde. Så nu bare lige kørt pænt, og traktoren den larmer faktisk heller ikke ret meget ind. Så det gik alt sammen. Det eneste er, jeg kan faktisk ikke lige huske, hvordan jeg hævde den her transportbånd her, men der er et eller andet med, at jeg skal bakke herind. Og så skal den stikke en lille smule ud. Og en lille smule, det må være der. Det siger vi, det er en lille smule. I hvert fald, når man snakker transportbånd, så er det en lille smule. Fordi jeg har set transportbånd, der er mange hundrede meter lange, og det gider vi simpelthen ikke. Så skal vi se, om den kan nå herinde, og det tror jeg, den kan. Og den måde, man bruger dem her på, det er, at så hopper man faktisk ind i den ligesom traktor, så kan jeg faktisk køre med den. Jeg skal starte motoren først. Jeg kan ikke lige, hvor er motoren henne? Den er der ikke. Nu kommer jeg til at køre der. Sådan. Så skal vi se, om jeg kan finde ud af at hæve den. Det kunne jeg ikke. Så skal jeg se, om jeg kan finde ud af at gøre den længere. Det gør jeg sådan der. Det kan være, jeg kan undgå at hæve den. Det ved jeg faktisk ikke, om jeg kan. Det kunne jeg ikke. Det skulle jeg nok have gjort. Og hvordan gør jeg det? Det gør jeg sådan der. Yes, sir. Så skal jeg lige hen. Så hopper man ud af den igen, ligesom man hopper ud af en traktor. Så render jeg lige hen og kigger og står her ved siden af. Den fodrer direkte ned i her. Det er super godt. Så er den sat på plads. Så skal vi hen og have fat i transportbånd mere. Jeg tror, det kommer til at gå ret nemt det her faktisk. Og de der transportbånd der, de er jo, de har jo en stor værdi, når man skal lave sådan noget her. Og så koster de faktisk kun 8.000 euro per stykke. 8.000 euro, det er forholdsvis mange penge, men jeg tror faktisk, vi får næsten det samme. Og der ligger mange tusind liter installation. Nu skal jeg lige se, hvordan jeg lige skal gøre det her. Jeg skal faktisk hen og vende rundt. Jeg skal helst ikke køre alt for langt. Uden at den sidder på traktoren, for de kører jo faktisk ikke ret mange kilometer i timen, de her transportbånd. De kan jo køre selv. Ellers så lader man nok som om, man skubber dem. Det ved jeg faktisk ikke helt, hvordan det fungerer. Men vi skal lige have den her, den skal vi i hvert fald have sat her ind et sted. Det der, det må være så tæt på, vi kan komme, uden egentlig at være der. Sådan. Så kører jeg lige den her lidt væk. Hopper ud igen. Hopper ind i et transportbånd. Starter motoren. Og så må vi lige se, hvordan den drejer sådan der. Så skal jeg lige lidt herind. Og så lige herhen. Så vi skal helst gerne have det stående herinde ved kanten, synes jeg. Der står der selvfølgelig nogle maskiner derinde, der også skal sælges. Men det er fuldstændig ligegyldigt. Det klarer vi. Jeg er nok nødt til lige at gøre den her lidt længere. Eller er jeg? Nej, det er jeg ikke. Så kan der ikke være en mere der. Vi skal have en mere. Den skulle gerne stå. Sådan der. Stop. Så må der gerne stoppe det installation. Det gjorde det også. Så skal vi faktisk om og hente en mere. Så skal vi bare lige rundt om det her. Så er vi faktisk hjemme med nummer 2. Kom godt nok ind spændende der, da. Han er bare noget af en speedy Gonzales. Han skal nok, tror jeg faktisk, om at hente en kornvogn, så han lige har noget til hans til det, han er ved at høste. Det er da gået stærkt, hvis han allerede har fået fyldt den. Det er jo i dag der, min hjælper, det er jo Ramsin, som vi har haft med et par gange før, og så Kasper, som vi faktisk har haft med en hel del gange. Kasper, han er i gang med at sælge en hel masse korn. Og Ramsin, han er lige i gang med at... Skal jeg lige starte den der? Nej, han kom der. Og han er faktisk i gang med at høste sidste. Og det er jo vores raps. Det var da heldigt, den port, den lige var åben, så jeg lige kunne bruge den til det her.
Det er lidt svært at komme rundt her, faktisk. Jeg tror, det går. Ah, jeg skal faktisk lidt længere ind. Sådan, så må det være nok, hvis jeg lige tvinger den ud der. Ser det ikke ud, som om det er ret lige det der? Det tror jeg faktisk godt, at. Så skal vi have den gjort længere. Vi skal have den hævet. Det er jo ikke den, der skal hæves. Det er den anden ende. Det skulle man kunne. Ikke? Ah, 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 ah. Sådan, og så skal den være længere, den anden der. Ja, det jeg kan høre, der lige skræller lidt, det er, når jeg banker mus ned mod min musemod, for den skal jeg faktisk trække nogle gange frem og tilbage. Vi kan lige se, om vi kan sænke den anden der hen igen, så det bare sidder lidt professionelt ud. Sådan! Så hopper jeg ud af den. Så skal vi dele ned ind og se, om det her det er noget, det virker. Sådan, så kører sneglen. Jeg skal lige passe på tæerne her. Og så kan man faktisk se deroppe, hvor meget der kommer i. Den, det ser faktisk ud som om, at den sælger ret hurtigt. Det gør det. Det troede jeg ikke, den gjorde, fordi da jeg lige prøvede at køre lidt herind, så løb den faktisk hurtigt fuld. Det der, det er simpelthen så lækkert, at den kan følge med. Så som I nok opdagede, så stod der jo faktisk et transportbånd mere deromme. Og det er jo for at kan komme længere ind i siloen. Se hvor meget den egentlig tager her. Fordi hvis jeg skal i gang med at køre det her over til med gummigeden, så det gider vi simpelthen ikke. Det bliver for meget kørende med den gummiged, og det er der ikke nogen, der gider at se på. Det her, det er simpelthen bare. Det er super lækker. Det kan jo ikke stå og kigge på hele dagen. Vi skal have fundet en opgave mere, for den går faktisk nok snart i stå. Og så ved jeg godt, så får man måske ikke helt så mange penge, hvis man ikke sørger for, at der er noget i den hele tiden. Men jeg kan ikke stå derovre hele dagen. Det kan jeg ikke. Jeg har en anden opgave. Og det kræver faktisk egentlig en lidt større traktor. Hvor er vores fint? Nå. Det har måske været rart at køre korn med den. Men jeg tror, jeg har gemt den. Ja, er det da fordi, jeg har gemt den? Der er ingen, der kan finde den herinde. Det var da fordi, at jeg lige selv skulle bruge den i dag. Så smart er jeg. Ej, det er faktisk ret fejl. Men det gjorde jeg. Nu skal jeg simpelthen ned til at lave noget foder til de dyr der, og få dem fodret, fordi det har vi ikke fået i gården i nogen tid, og det er ikke så godt. Der er ikke nogen anden, der er døde endnu, så skulle de i hvert fald have gjort det, imens den her episode den har kørt. Men vi kan lige prøve at gå ind og se, hvordan det ser ud. Det ser sådan ud, at de har lidt vand, og det er det, der gælder om. Og så har de noget ensilage og noget hø, og dem her over, de klarer sig faktisk ret fint. Vi skal ud og have koblet den her på. Den skal vi bruge. Og så skal vi vi kan lige slukke den, fordi den skal vi ikke bruge lige nu faktisk. Hop ud. Tak. Hop ind. Yes sir. Og hvad er det lige vi har foran på den? Det er sådan set også lige meget. Vi skal have fundet noget vand. Og hvad er det lige, vi har vores vandvogn? Fundet! Flot rosu. Jeg kom lige til at dabbe til en knap med min lillefinger. Fordi min gearstang den sidder lige ved siden af knap nummer 1, og det er så den, jeg bruger, når jeg lige skal gå ind og se, hvordan det hele det ser ud. Sådan er det. Det er det, der gør det lidt sjovt. Det er det, der gør, at I også har noget at grine af. Nå. Det er heldigt, at jeg ikke skal bruge frontlæsserne ret meget, fordi den er jo sat til at køre med. Jeg kan bare bruge gummigeden. Det gør jeg. Det er jo fordi gummigeden den har nogle funktioner, der er lidt anderledes end når jeg skal tippe skoven og vippe skoven op på plads igen. Det er modsat på gummigeden, så jeg er lige inde i mine options og lave det om, da jeg skulle køre halm, fordi ellers så ville det gå helt galt. Og det her er så ikke lige været inde at lave tilbage. Så jeg tror, jeg er nået på gummigeden, når vi skal til at blande foder. Fordi ellers så tager jeg nok både baller og alt muligt. Så kan vi også grine af det. Men det er ikke meningen. Det er ikke meningen, man skal grine, når jeg laver video. Jo, det er det. Det skal være sjovt. Det skal være lige sjovt for jer, som det er for mig. Og det tror jeg faktisk også, det er.
Sådan der, så skal vi lige se, om vi kan få fyldt noget i den. Hvorfor kan vi ikke det? Det kan være, jeg holder forkert. Det er da lige nøjagtigt der, jeg skal holde. Det kan være, at brønden den er tom. Jeg skal simpelthen have lavet en ny boring. Ja. Så fandt jeg faktisk ud af, hvordan jeg fik vand. Det er jo så fordi, at det gælder jo om, at nede i højre hjørne, der kan I se, det skifter sådan noget hvidt noget, bla bla bla, der skal selvfølgelig stå på vognen, ellers så fylder den ingenting op. Flot, flot klart, Ruben. Så fik vi alligevel noget at grine af. At sådan en simpel lille fejl, kunne jeg ikke lige helt finde ud af, hvorfor den opstod. Nå, pynt med det. Nu tror jeg faktisk, nu kommer Kasper nok fræsende lige om lidt her. Det kan godt være, at vi skal tænde alt det lys her, så han ved, at vi kommer. Fordi ellers så, han kommer i en stor John der, han kører bare lige hen over os. Det er faktisk, jeg tror faktisk, det er ligesom at køre hen over, hvis han kommer med en stor John der, og den store vogn fuld af korn, så er det nok ligesom bare at køre hen over, skålet æblegrød. Han mærker det ikke. Det tror jeg simpelthen ikke, han gør. Ej, det var bare fint. Selvfølgelig opdager han, jeg kommer kørende. Han er ung. Han har gode øjne. Så skal vi have læsset af. Det gør vi sådan. Ja, vi vil nok hellere tænde rosoblinkene, når vi skal over og lige give foran noget vand. Og det kan vi lige så godt gøre, når vi har fat i vognen. Hop. Hop, ko. Åh, det kunne den ikke. Den kunne simpelthen ikke hoppe. Det kunne den anden. Den kunne kravle over stakittet. Det er cirkuskør, jeg har, tror jeg. Så får de også lidt at drikke. Det var godt nok ikke mig, de skulle have. Det var da nærmest næsten spild af tid at køre herover. Nej, det er aldrig spild af tid, når vi fodrer dyrene. Det er det ikke. Men de par hundrede liter kunne de måske nok have undværet til næste episode. Og den vogn her, den tror jeg egentlig bare lige, vi sætter herinde, hvor jeg tog den. Så er der chancer for, at jeg kan huske. Øj, de der, de skinner godt nok i øjnene. Nu må jeg også hellere slukke. Så er der chancer for, at jeg kan huske, hvor jeg satte den henne. Men kun chancer. Sådan. Vi sætter den bare der med traktor det hele. Så tror jeg faktisk allerede, at jeg skal hen og flytte det her ensilage, halløj herhen. Det er bare gået stærkt. 821.000 har vi allerede, og den kan bare slet ikke nå. Så det gør vi lige. Ah, der ligger lidt derude. Det var faktisk ikke lige mening. Kan vi ikke få det med? Det kan vi nok ikke. Så havde den nok gjort det. Nå, det er også. Det er ligegyldigt. Vi kører herhen, og så bakker vi ind lige godt op i stak, tror jeg. Så går der måske lidt længere, inden vi skal have fat i den igen. Den der skal vi nok lige have gjort noget længere. Det gør vi sådan. Træk og træk og trækker, og den er også lukket. Det hele det slukker, når det kører tør. Stor efterspørgsel på woodchips. Dem har vi ingen af. Så skal vi have den her gjort noget længere. Så håber jeg simpelthen, den kan nå derover. Det kan den jo lige netop ikke. Og der er en eller anden tors, der har kørt imod mit transportbånd. Nå, men Kasper han ordner lige insulation. Og så er jeg nødt til at gå i gang med at få de dyr. Simpelthen. Nu begyndte også at øse regn, så nu skulle det ikke undre mig ret meget, om der snart kommer en majtasker kørende, fordi han ikke kan høste færdig. Det er jo sådan noget, der sker. Og jeg håber jo, at det giver tørvejr igen, så vi ikke er nødt til at smide en hel masse gode afgrøder væk på grund af regn. Den her, den sætter vi lige. Sådan der. Sluk. Sådan. Så skal vi have fat i en gummiged. Og der skal vi lige have en anden skovl på til at starte med. Fordi jeg tror bare, at vi tager... Den kan jeg egentlig bare sætte her, den skovl der.
guitarinstallationen hen fra starten af. Fordi de baller, der står herude, dem har jeg faktisk planer om at tage med over på vores nye map. Så ville det jo være rigtig dumt at begynde at bruge dem. Det var faktisk også ret godt derude. Nu skal vi lige se, hvad vi gør. Den skal lige sådan der. Er det ikke noget med, at vi lige tager et par stykker af dem her til at starte med? Det var det her, man ikke lige kunne uden med at trykke på en knap. Jeg kan ikke huske, hvad det er for en knap, jeg skal trykke på. Det fandt jeg lige ud af. Der er en fart, kan jeg se. Nej. Nå. Det blev noget bøv og skal til at have det med, men det skal læses på en lastbil, og så blev det fragtet hele vejen over, hvor vi skal starte vores maskinstation. Sådan. Så skal vi have noget hø, og det er vist også 4 af dem, tror jeg faktisk, der kan være. Der er ikke et eller andet med, at jeg kan lukke den dør der, fordi det der, det gider simpelthen ikke at sidde i, det regner. Jeg føler sjældent, jeg nogensinde har kørt med åbne døre i traktor eller gummigede, eller hvad jeg nu har kørt med. Og jeg kan simpelthen ikke forstå dem, der gør det. Det har jeg sikkert tit sagt, men det er fordi det... Ej, det irriterer mig. Det frustrerer mig en lille smule, at man ikke tænker på, at alt det støv, der kommer, det havner lige inde i kabysen. Det hele, det bliver støvet og beskidt. Man hoster, og så er man født om møg beskidt, når man kommer hjem hver aften. Så derfor, det støver ikke ret meget, lige det regner faktisk. Lige til dem, som sær tænkt det samme som mig. Det gør det ikke. Men sådan generelt tørvejr, nogen de kører og presser halm og alt muligt med åbne vinduer, det kan jeg simpelthen ikke stå. Hvis de 4 her, de havner hernede, ikke? Så er jeg heldig. Det gjorde de. Så jeg var heldig. Var det et lyn, jeg så derude? Det tror jeg faktisk, det var. Nu er jeg faktisk spændt på, om vi overhovedet får de sidste afgrøder høstet. Eller om det er sket med det. Der var det ikke kørt der noget rundt op i vores ensilagestak. Jeg kører en John Deere. Nå, det er fordi den sidder fast, den der. Nå, det skulle vi nok ikke have set. Det har vi ikke set, men nu er jeg sådan set nødt til at køre over hen og ensilage, så ser vi den nok alligevel. Men det er jo sådan charmen ved spillet. Det er jo, at en gang imellem kan man ikke helt gøre for, hvad man er nødt til at gøre for egentlig at spille videre, hvis man kan sige det sådan. Fordi hvis han ikke havde gjort det der, så kunne han jo ikke komme længere. Nu tager vi lige en skovfil. Jeg hæver lige gaffelen lidt, fordi den er jo forhjulstrummet sådan en gummigede her åbenbart. Så kan jeg jo lige hjælpe ham af med noget af det. Det var han sikkert ret glad for. De skyer deroppe, de er bare sorte. Det er helt tosset. Så må vi lige se til. Det er faktisk ikke ret meget, man kan se herinde. Hvorfor har jeg 3 liter tilbage i den skov? Det kan ikke være, fordi den er fuld. Ej, der kan være meget med i. Kan der ikke det? Eller har jeg taget helt fejl, og så får lavet en rigtig dårlig blanding? 16, 20, 24. Der kan ikke være mere i den. Jeg har simpelthen regnet forkert. Det var lidt dumt. Så er det jo faktisk ikke powerful, vi har fået. Nå. Den kan jeg lige få lov at stå der. Så kører jeg ind og fodrer med det her, som vi faktisk ikke helt ved hvad er. Men det er i hvert fald ikke kraftfoder. Som der er nogen, der kalder vores power food. Det er vel power, det er jo kraft, og så food, det er vel en slags foder.
Nå, vi kan lige prøve først faktisk at gå ind og se, hvad det lige siger herinde. Og så må vi jo se, hvor den lægger det hen. Det bliver spændende. Det gør vi. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg skulle have så meget hø i, men... jeg tænkte to af dem, og bla bla bla, og så endte det med, at det blev for meget. Jeg må have taget fejl af noget andet, jeg har været ved at blande til på et tidspunkt. Ej, nu kom nu derind. Jeg glæder mig simpelthen til det nye map, fordi jeg har faktisk... Det eneste, jeg gik ud på, det var, at jeg skulle finde en map, hvor jeg kunne komme ind med en ordentlig traktor og en ordentlig vogn. Uden at hoppe rundt inde på staldgangen. Og det kan jeg, for jeg kan køre lige ind og lige ud igen. I den anden ende, den er bare helt lige. Så prøver vi at læse af. Så må vi se, hvad der sker. Det kan jo være, at vi kan give dem et eller andet. Det kunne også godt være, at jeg... Øv. Ej, de fik kun en silagehø. Jamen, jeg kan da egentlig bare lave en blanding nu. Tror jeg. Og smide noget hø og noget ensilage i. Det skal jeg i hvert fald prøve. Det kunne jo være, at det kunne lykkes. Så hvis vi nu lige hopper ud af den her, og så herover, så løs mig. Så kunne det faktisk godt være, at vi er uheldige, men det der... Det var jo dumt. Jeg skal have noget fjol frejslået til, så jeg kan komme igennem det her. Se, så blev den fuld med det samme. Og kom der også et transportbånd med der. Det var dejligt. Se, hvor meget har vi nu i? Nu tror jeg faktisk, at hvis vi smider en balle i, så tror jeg, at vi kommer cirka op på... op på det, vi skal. Hvor skal vi lige smide den skov? Den kan vi lige smide her. Så ligger den der i hvert fald ikke i vejen for... Kasper og alt hans transportbånd der. Det var godt, jeg ikke fortsatte med det. Jeg blev virkelig helt ind i, i alt muligt, tror jeg. Og så har jeg nok været nødt til at ringe efter en til at redde mig alligevel. Så det var vist fint nok, at jeg lige overtog det job her i stedet for. Og den slinger og lidt sådan en her. Det kan godt være, at der snart skulle skiftes lejer i styretøj. Det er lidt slør i styretøj, synes jeg. Sådan. Nu tager jeg kun en. Det lover jeg. Og det blev den der. Så. Lige se om vi kan komme den her bare uden at vælte hverken hyldevogn eller dæk. Hvis jeg nu fylder lidt mere ensilage i, så tror jeg faktisk, at den ene her, den går ned på... Den skal ikke stå der i hvert fald. Jeg sætter den lige her. Så må vi lige se, om jeg kan komme ind til den skov der. Og så står det hele i vejen, Kasper. Det duer ikke. Sådan. Så tager jeg en skov for ensilage, og så får vi det nemme lige fyldt noget i. Ja, det er jo så ikke så nemt. Men det er det så alligevel. Nu tager jeg lige den her. Tak skal du have, Kasper. Det var lige fint. Jeg tror jeg faktisk, han venter på at se, om jeg skal bruge med ham. Det skal jeg faktisk ikke. Det tror jeg ikke, jeg skal i hvert fald. Det skal jeg heller ikke. Det passer bare lige nøjagtigt, det her. Det var godt. Så skal jeg af med det her igen. Sådan der, værsgo. Vi så ikke lige sætte gummigeden her. Det tror jeg faktisk lige, hvis nu lige Kasper han skal bruge den til at...
komme enten den ene eller den anden vej med. Så han lige kan køre lidt ensilage fra den ene side og så over i den anden. Hvis det er nødvendigt, så kan han lige rydde lidt op med den, når den alligevel står. Nu fræser jeg lige ind her i en fart, og så skal jeg lige se, om jeg kan komme ind første gang her. Ja, det plejer jeg faktisk nok at kunne. Men der må være et eller andet, der har gjort, at jeg ikke kan mere. Der, det er nok den stak møg, jeg har smidt lige midt i hele tiden. Det her, det er faktisk... Det er jo heller ikke så godt, nu kommer vognen. Ej! Jeg kan simpelthen ikke forstå, at man laver sådan små låge. Eller pore. Sådan, der står oven i købet, at det er total mix ration, at vi har. Så skal vi have fyldt en hel masse i af det. Det gør vi der. Det bliver jo køerne bare grove glade for, det ved jeg. Sådan er det nemlig. Og de tager faktisk meget at læse. Kan jeg se. Ja, hvis de ikke tager det hele. Det kunne jo godt ske lige. Oh. Det var ret godt ramt. Faktisk. Ja. Ikke meget tilbage. Den pæl, den ville jo helt klart have knækket, hvis jeg havde kørt ind i den virkelighed. Så kan vi godt køre over og bakke det her ind. Og så skal vi egentlig bare lige bruge traktoren. Vi skal egentlig også bruge gummigelen faktisk. Den skal vi egentlig bruge til, vi skal lige have en balle op i vores strø, hvis der ikke er en. Simon kan nok vide, at han kører og høster videre derovre, om det kan lade sig gøre i regnvejr. Det skulle man faktisk ikke tro, men det kunne godt være. Nu ser det også ud, som om det giver nogle penge i vores biogas. Så, den står bare rigtig fint der. Den skal vi jo hen og have solgt på et tidspunkt, så det er egentlig ligegyldigt, hvordan den står. Så skal vi ind. Jeg håber altså, der er en ballelin. Det finder vi ud af. Lige om et øjeblik. Finder vi ud af nu. Det var der. Der var 933 liter. Jeg synes lige, vi står ved et land om 100% et eller andet. Det kan jeg da ikke forstå. Der kan der være mere end 933 liter i sådan en. Jeg kan da ikke forstå, der står, der er 933 liter i den her, når den er 100%. Den er tom. Nå, det skal jeg nok ikke bekymre mig så meget om. Jeg ser, om jeg kan få svummet ind her. De 100%, det er nok lige meget med dem. Dem skal jeg nok ikke tænke over. Det kunne godt være, at vi skulle have en balle mere. Det ser ikke ud som om, at det... Der mangler vist en del. Vi skal vist have et par baller heroppe i. Det må vi hellere lige få gjort. Det kræver nok en gummiged. Så skal vi... Den kan vi lige sætte der. Vi hælder lige åben, inden vi hopper ud. Det glemmer jeg jo en gang imellem. Gummiged, den står hernede ved Kasper. Den nubber jeg lige. Tak for det. Nej. Ej, jeg synes hver gang, det kan jeg simpelthen ikke forstå. Jeg ved ikke, hvordan jeg vender rundt med de her maskiner her, når jeg ikke selv har kørt i den. Det gør jeg simpelthen ikke. Det her, det skulle være, hvis jeg når helt over til vognen med det mulige skvatter af, fordi det var da faktisk, de står faktisk ret, den ene, den står faktisk helt på højkant, den ligner.
den ligner. Nej, det hedder det ikke. Det hedder, den læner sig slet ikke op ad noget. Og det er heller ikke sikkert, at de havner nede i vognen, når de står sådan her. Men det prøver vi. Og så har vi noget at samle op af. De havner der. Det var godt. Så skal jeg lige ind med dem. Ja, det med, jeg ved faktisk ikke lige helt, hvad der er galt, siden at hvis der er andre, der har kørt i traktoren eller gummigeden og ikke sætter dem i frigear, så så kan jeg kun køre fremad. Og jeg kan ikke skifte kørselsretning på Space. Den har nok fjernet den mulighed, fordi det er der mange, der siger, hver gang jeg nævner det. Så det kan jeg ikke. Min Space, den duer kun til interaktiv kontrol, når jeg skal åbne og lukke deroppe. Men nu skal vi lige have læsset det her af i en par. Nej, det er simpelthen ikke. Nu har vi 4200. Nå. Der må jeg lige have noget mere fart overviklet. Sådan, det ser da meget bedre ud det her. Vi giver dem lige en tur mere. Se hvor en lækker strøgelse de har sove i. Det var godt, det var lige det de manglede. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.